Okay, Camilla, vi filmer nu. Min lille søster leger funkyscenen, og det her det er vores anden video. I dag det er den, og vinter, Skal vi skrue ned på tv, når vi ikke ser det? Du er i min live, dig du sender, du finder og går i usætter og bigger full af you, så råber jeg. Min lille søster er 5 år. Jeg var hen og spille Sims. Og nu skal vi lige få alle til en øsme. Bare tag lidt højere. Jeg skal da måske. Nu skal vi musik være. Hvem skal sige? Okay, jeg står her. Og så skal du spørge. Det er Barbie girl. Jeg kan føle dig. Hej, jeg hedder Kjører, og jeg er Men jeg underbuks på 10. 7 år. Lækker, lækker. Kjører, du skal spille på. Den her var 5 minutter, den her video, Camilla. Fortæl til telefonen. Du skal spille på. Hvad er din telefon, ikke? Ja, men det skal hende. Og det er... Hun skal spille på den her. Spille en sang. Er det ikke en hund? Er det ikke en han? Nej, det er en hund. Det er da en han. Nej, hun. Det er en han. Hun. Er det ikke en hund? Det er hende. Hun pige. Det er det. Jeg prøver dig til at vide sådan noget. Ikke han. Jo, han er sengen her. Der har hun en nederdel på. Det er ikke noget af det. Det er sådan nogle tykke bukser, drengen har på. Det er ikke mamma bukser. Derfor har hun en frø i hånden. Fordi det er kun drenge, der har sådan noget i hånden. Mm. Jo, Camilla, piger trækker bare. Ej, prøv at se mit frø. Ej, det Derfor er har frø. hun et glas i hånden. Det er ikke glas. Det er kaffe. Okay, nu skal jeg ikke noget for. Hej, jeg hedder Boje, og jeg er den storsøster. Det er fordi, hej, jeg hedder Olga, og jeg er lille storsøster. Og jeg er 10 år. Vi skal spille på. De der tyskere, det griner sgu meget. Hvad for en ulækker siver. Han hiver han ligesom midt i børnetv. Men det er ikke vel. Kom her. Prøv lige at Spil på ringen. Jeg tror, det er, jeg kan det. Håndværk. Hvorfor gør du det nu? Du må gerne. Gider du? Nope. Nå, vi skal stoppe nu. Kan du sige farvel? Farvel.